What's up, alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal vi altså igen spille på vores fælleskanal. Yep, og hvis I ikke vidste, så er det altså imens, at vi er oppe på min hems, fordi jeg har altså 24 timer op på den her hems i dag. Så skynd jer at tjekke nu, den er altså virkelig fed, og der er altså mange, der glæder sig til, at den kommer ud i julen, at du vidste det. Yep. Så skynd jer, hvis I gerne vil se den, så er den nok kommet ud. I dag så skal vi spille et spil, der går ud på, at vi er på en børnehave. Og så er det, der er en eller anden morder, der vil dræbe os, og så skal vi klare en mulighed. Prøv at se, vi er mini, som I kan se. Ja. Så ja, men. Lige nu går i gang. Jeg ved ikke, om I har set mit... Jo, I har måske set... De har set mit Roblox-skin før, ikke? Jo. I har set mit Roblox-skin før. Hvad er det, der ændrer sig? Du kan også kigge med, Jørgen. Okay. Der er én ting, der ændrer sig. Du har fået nogle ting lige her. Ikke sig det. Okay. Nej, jeg ved det. Hvad er dit svar, Jørgen? Jeg tror, du har fået sådan en lille ven op på din skulder. Det er nemlig rigtigt. Og hvad blev fjernet? Prøv at kigge. Det er nemlig min regn. Hvad? Din halskæde. Nej, den har jeg ikke. Det der står fejre. Det er sådan en regnbue ting, der går rundt om, og den er væk, som I kan se. Det er kun mine vinger. Så jeg har så lige ændret den til sådan en lille mand her. Jeg håber, I kunne dække gerne rigtigt, og så vi kunne huske videre på den der 3000 video, vi lavede. Nå, men i dag, kom igen, lad os gå i gang. Yeah. Whee! Så er vi altså kommet ind her. Ej, jeg sidder ikke ved sådan noget dig. Nå. Jeg er sur. Ja, jeg sidder oppe foran. Men hvad? Nå ja. Ej, vi skal først være 6 flere, før den gider. Okay, nu gider den. Vi er 5. Hold op. Ja. Hold up. Wait a minute. Hold op. Nå, men jeg tænker lige, du kan klippe, hvis den ikke snart er der. Den er der snart. Ja, det kan jeg også se. Ja, vi venter lige. Her. Okay, vi er lige herovre inde i en ny, og der er vi 10. Ja, så og vi starter nu. Ja, nu starter vi. Let's go. Og husk at subscribe til den her kanal, når vi rammer 20 abonnenter, så skal vi altså lave en sub-special. Og vi skal i jul, der skal lave en sub-special, når den rammer 200.000, og jeg skal lave 200.000. Nej, 200 abonnenter, og jeg skal lave en, når jeg rammer 100, så... Ja. Og jeg mangler altså 4 abonnenter for, så I mangler altså ikke... Ej, kæft, jeg så ubehageligt. Ej, jeg får ondt i ryggen af det her julen. Kan vi rykke mere tilbage måske? Kan du ikke sidde lidt på maven måske? Sådan. Sådan der, og så skal jeg lige tage den her. Ryk det lidt. Så. Er det fint? Perfekt. Det er i hvert fald lidt bedre. Og skal jeg så bare ind, og hun så taler. My name is Sarah. And very happy to welcome you. Er det hende, der vil dræbe os, eller hvad? Nej. Ja, kom nu videre. Ja, kom nu videre i livet, mand. Jeg kan bruge 45 eller 25 sådan nogle coins. Det vil jeg heller ikke. Jeg har 100. Skal vi gå ind i dit lort, eller hvad? Kom nu. Ja, åbn døren. Ja! Ja, vi er inde. Jeg tager vand. Jeg får vand. Jeg vil også vand. Jeg har taget vand. Jo, der er en pirat. Der er en bold. Pirat. Vent, kan jeg trykke på ham? Vi kan tage rutsjebanen. Julen! Jeg kan trække dig. Nej, men jeg tager rutsjebanen. Lad os tage rutsjebanen ned i det der. Hey! Ja, bolde. Jørgen, jeg skal lige finde mad, okay? Jeg går ud og spiller fodbold. Jeg går ud og finder ham. Jeg har allerede taget det. Mads, der er nogen, der spiller fodbold. Jeg leder lige efter mad. Kan jeg ikke dræbe den? Nej, hvor er bolden? Bolden er ned. Der står den. Det ved jeg ikke. Nej. Hætteballon. Hvad er den? Jeg skal bruge en etage. Det kan jeg ikke. Ja. Jeg gider ikke spille fodbold. Jeg skal gynge. Jørgen, de vil jo gerne se dig spille. Måske skal du sidde her. Vent, så. Hvad, Jørgen, vil du ikke det? Hvad mener du? Sid her. Det kan jeg gøre. Fordi så kan de se dig.
Det ved jeg ikke. Ej, jeg kan ikke det her. Kan du ikke? Jeg får alt for ondt. Kan vi så ikke finde en ny vinkel måske eller sådan noget? Nej, men prøv at komme. Skynd dig at komme op, uden de ser det. Kom. Prøv at komme. Eller ja, I må selvfølgelig godt se det, ikke? Men prøv at komme. Mads, kom. Okay, jeg kommer her. Og så sætter du iPad'en på den her. Og så sætter du kamerastativet lige dernede. Nå jo. Jeg skal lige så lidt tilbage. Ja. Og så skal vi... Mads, vi skal være blue. Jeg stemmer dig. Okay, nej, jeg kan ikke det. Okay, har du stemt for dig? Ja, jeg stemmer. Okay, hjælp mig lige. Ja. Jeg kan gøre det her. Gå ned. Hvor lige tænder. Vi stopper lige videoen. Vi er tilbage. Perfekt. Sådan, det er en god vinkel, den der. I'm hungry. Der er vand. Sådan. Jeg har allerede taget det. Jeg skal lige have mad. Haha, jeg dræber dig. Hvem dræber du? Ham her. Eller hende, eller hvem det er. En kugle! Moins, coins, here comes the money. Here we go. Men hvad? Der er mad. Et æble! Skal ikke tage mad? Jeg tager en burger. Jeg tror en pizza. Jeg sætter dem. Nej, jeg skal ikke sidde med piger ad. Mads, kom og sid med mig. Ja, jeg kommer. Jeg skal lige tjekke alt det derude her. Der er. En sneakers! Hey, sneakers! Ej, Mikkel. Jamen, hvorfor spiser du det? Spiser du det mad? Det healer dig. Nu. Kan du godt, jeg har en vand? Hvad fanden? Jeg har altså en... prøv at se, hvor meget jeg har. Da. Sker der et? Ui, der er nyheder, Julen! Der er nyheder! Det er for sød her. Jeg så her i YouTube, for sød mig. Jeg så... Jeg ser nyheder. Ja. Hvad sker der? Breaking news. Breaking news. Det er vores hus, er det ikke? Jo. Det er ikke vores hus, det der. Det der, det er sidste. Ikke monster. Det var andet, du var den første. Det er det andet jo. Vi spiller den anden. Det var præcis. Ej, den kommer igen, tror jeg. Vent. Ja, vi har spillet den anden, men vi har spillet den første, men... Ja, bare Den er tilbage, Mads. Ja. Og der er flere. Eller hvad? Minions. Nej, der er flere. If you see this monster, report to the politi med det samme. Keep all the doors and windows shut to keep safe. Nej. Okay, vi skal lukke alle vinduer og døre. Chip, chip. Ja. De er lukket. Haha. Dejligt. Er det? Ja, de alle sammen er lukket. Kan vi... Jeg går ovenpå. Okay. Går du med? Ja. Det er sikkert mest safe at være her. Nej, nu skal vores lærer gå. Hun skal tænde lyset. Ja. Ja, nu er vi kød. Jeg gemmer mig sammen med Pikkel. Nej, den der elevator. Jeg sætter mig her. Jeg gemmer mig her. Og smøg. Jeg har virkelig godt gemmet. Jeg fandt en coin. Jørgen, jeg gemmer mig. Vi ses. Prøv at se. Det er godt gemmet det her. Sådan der. Hvor har du gemt dig? Her. Jeg er stok. Jeg er stok. Tror jeg er stok. Vi er cooked. Men man kan jo ikke engang se skærmen.
Pizza! Nå, men man kan godt se lidt, men ja, der er monstret. Ja, kan man se det på min? Nej, okay, det ved jeg ikke. Hvorfor? Ærgerligt, for jeg kan ikke sige så meget. Det er også... Panik! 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 Jeg gemmer mig. Der er minions! Ja, minion! Okay, dræb den! Nå, kan vi dræbe? Ja! Wow, jeg dræbte den! Okay, jeg spiser lige mit æble. Pikkel! Jeg er virkelig kugt, Mads! Løb! Dræb den, Jørgen, du er et svær! Ja. Vi er døde. Mads, hop herud. Nej! Jeg gemmer mig inde på pigernes værelse. Det hjælper. Der er ikke nogen, der finder mig, Julian. Ja, jeg faldt ned. Kan jeg gemme mig herinde? Jeg kan gemme mig! Jo, man kan gemme sig inde i skabene! Kan man? Ja! Skal du bare lukke skabet? Jeg gemmer mig inde i skab! Hvad sker der? Den spawner sammen med mig! Den spawner inde sammen med mig! Hvad fanden? Shit. Pizza! Jeg må spise min pizza. Pizza. Og de er væk nu. Drik lige min cola. Sådan. Heldigvis kan man ikke gå ind herude. Vores fjernsyn, det sagde, går i stykker. Nå. Jeg ser bare nyheder herfra. Det kan man godt. Men prøv at kigge op. Nej. Jeg ser bare nyheder heroppe. Ind og spise. Ja, nu har jeg ikke... Nå, nu faldt det. Det er monster. Giv mig Monster Rock. Det siger alt muligt lort. To kill us. Kids og sådan. Jeg er snart fuld liv. Spiller first person. Ja. Hvem spiller ikke first person? Mig. Vil jeg kunne få spillet fodbold? Ses du? Det vil jeg også. Hvorfor skulle vi lever ikke? Nej, jeg vil rushe. Hun er sur! Aner det ikke, hun er i hvert fald grim. Jeg kigger på fiske. Jamen, hvorfor er det, jeg vil rushe? Nej! Hun vælter mig ned i rushebanen derovre. Hey, boldbanen. Nu kommer jeg. How much? Nu skal vi sove. Everybody was confused. No. Go to your bedroom for sleep. Hvem kommer først i seng? Hvad skal Sara? Hvor skal Sara hen? Jamen, hvis vi skal herind, det er drenge. Ja. Vi sover her. Er der en pige herinde? Nej, jeg sover her. Der er en pige inde i drengeomklædningen. Jamen, kom, vi sover sammen. Ja, vi sover. Jeg sover her, du sover der. Nu sover jeg der. Så er der en pige der. Stinky. Der stinker. Sådan lorteparfume herinde. Stinky. Stinky. Mads har et rimelig creepy ansigt. Nå ja, den der maske. Nå, Mads, hvad for et monster tror du kommer næste dag? Nu kommer Kirsten næste dag. Ja, og Bob. Hun har sikkert taget Bob med. Ja. Hun kunne Bob for sidst. Ja. Det var Bob, der var monstret sidst. Ja. Altså, Bob, hvis du kommer igen, smadrer Bob. Ja, lige præcis. Det er Bob igen! Jens! Nej, det er Jens, sgu da. De ligner også virkelig meget hinanden. Jens laver en eller anden kode til vores dør. Hvad fanden? Jens, stop! Minions, jeg kan huske, hvad Minions hedder. Vil du høre? De hedder Carla. Minions. Nå ja. Hey, hvorfor er det, de altid skal attack os? Ej, Mads, prøv at se. Ja. De kan sgu da ikke få os herop. Jo, jeg skal ned og grave i en sandkasse. Ja. Ses. Vi skal have breakfast, Mads. Hvad? Vi er nødt til at... Det er time for morgenmad. Go to the... vi skal have morgenmad. Der er pandekager. Ja, det er der altid. Jeg vil have dem. Giv mig den nu. Giv mig den. Giv mig
dem! Giv mig den! Jeg slår dig ihjel. Jeg har også et sværd, altså. Jeg er ikke bange for at bruge den. Men hvad? Du skader ikke. Jeg er den der mest liv. Undtagen pickle og Walkerline. I smagte pancakes. Pancakes! all you pancakes you can go and play. Hey. Yes! Jeg skal lige spise den. Hvor meget? Den giver 3. Okay, så skal jeg ikke spise den en gang til. Jørgen, det healer dig, husk det. Nå, men jeg healer mig bare helt. Ja, det er bare. Nå, men Julian, vi ses. Jeg skal ud for at spille. Jeg kommer bagefter. Ej, åbn døren. Jeg har musik. Prøv her. Mads, 100 p op i vores seng. Nej, vent, hvad? I hvad? Hvad er der oppe i vores Jeg seng? er ude på vejen. Nej. Hvad er du ude på vores seng? Jeg går op og kigger, der er sikkert en eller anden pige, der ligger i min. Hvis der fucking er en pige, der ligger i min, ikke? Hvad gør du? Nothing. Vi har fundet et secret room! Men hvad? Vi har fundet et secret room! Prøv at komme! Prøv at se! Prøv at se! Shit. Du har en Bob stol. Ja, Bob stod her. Men Bob er sikkert han. Men Bob! Bob! Hvad er det der? Var det ikke Jens, vi blev enige om? Nå, Jens. Jens og Bob, de er brødre nemlig. Ja. De er virkelig. Julian! En bamse! Og en Snickers! En corny, så en corny. Corny. Bamse mad. De slår billeder ned. Jamen, kom udenfor! Jeg skal lave en sandkasse. Jeg skal spise min Det er ligesom at være 5 år. Der er også en trampolin, Julian. Julian, er du klar? Jeg har lavet sandklart. Det er lidt af min sneak. Julian, jeg har lavet sandklart. Prøv at se mig. Jeg har lavet sandklart. Hvor er du? Jeg er her. Ja, jeg var også. Prøv at se mig, Julian. Der er en trampolin, Mads! Jamen, hvis du trykker... Boing! Julian, Jeg vil lave sand! jamen, hvis du trykker på sandet, prøv at se. Hvem kan lande den første og den bedste? Det var Det var meget bedre. Ej, min er bedst. Nej, så laver jeg bare en til. Så lad os spille kamp. Nej, jeg hopper på trampolinen. Den er ordentlig. Okay, jeg skruer til 0. Nej! Ja, kom nu, jeg har lavet det slås færdigt. Nej! Åh, nej! En matchfix. Ja! Nej! Nu skal vi snakke. Er det news igen? Mads? Nej, jeg gider ikke sidde her. Heller ikke Mads, mig. kom, vi sidder her. Nej, det kan vi ikke. Hun er så over på den anden side. Kan ikke komme. Mads, vi sidder her, kom. Ja, jeg kommer. Nej, vi kan sidde her. Vi sidder bare længst væk fra pigen. Ja. Hun kommer! Hun bliver sikkert... Vi dør her. Hvor er Bob og Jens? Det er dem, der styrer det hele. Hvor er de? Hvor er Bob og Jens? Og deres babyer. Og deres babyer Carla. Yes. Nej, jeg gider ikke Bo og Jens. For helvede, vi ved godt, I laver alt muligt med fucking strømmen. Op i sengen. Jeg gider ikke. Jeg gider ikke sidde i sofaen. Jeg gider ikke. Er det Bob? Nej. Hvad er det? Er det Bob? Det er Carla. Nej. Det er Carla, gå væk. Op på antal, Mads. Op på antal. Jeg prøver. Hvad fanden er det for noget skammel? Nej, vi er stok hen. Vi er fanget. Vi skal komme ned på anden etage. Vi skal komme op på anden etage. Carla, gå ud for vores vindue. Det er fucking that's a monster. To someone. Hvorfor er det, vi ikke kan ud af elevatoren? De er stuck. Men hvad fanden? Quickly run to the elevator. Ja, det er vi allerede ved. Run to the elevator to hide experience. Det er vi allerede ved. Ja, Jeg så står med hende, på grund af, hun ved sikkert, hvordan man gør. Jeg står bare inde i hende. Hun ved sikkert. det er Bo og Jens. Hvad hedder du? Bo eller Jens? Nej. Jeg spørger lige, hedder du Bo eller Jens? Jeg hedder Jens. Det er Jens. Det er kraftet med Jens. Det er fandme Jens. Nej! Jens går
Nej, Jens. Jens, vi har godt set dig for. Du skal ikke lave en kage. Nej, din kage bliver altid virkelig varm. Lad nu være, Jens. Og den bliver også kæmpe. Jens, for helvede. Og røn. Jens! Jens, styr dit temperament. Jens. Jens! Jens. Jens! Jeg gemmer mig her for Jens. Vil du gerne være min bajer? Lad mig, Jens! Jens var blevet min ven. Jens! Jens! Jens, dit fede læs. Se! Se din kage! Prøv at se, hvad din kage har gjort! Din kage er så uheldig! Hvor har du gjort det, Bob? Bob! Nej! Jeg falder! Han er sikkert herinde, Mads. Han er herinde. Bob! Vi dræber ham! Jeg har Hvad fundet skal du? et celebrator, okay. Kom, Mads. Hvor er vi? Vi kan løbe. Hvor er jeg vi? gider ikke gå forrest. Det kan ham, der i julen gør. Nej, jeg går ikke forrest. Jeg går anden forrest. Nej, du går forrest. Hej, jeg står her. Jeg vil faktisk gå her, så. Nej, det vil jeg fandme ikke der. Kan få min mini. Hvor er vores lærer? Jeg står stille. Der sker det ikke. Bob kommer sikkert ud der, så er Jens han i den anden. Bob! Jens! Bob og Jens, de kommer sikkert hver deres side, så er det cute. Jeg kan ikke lide Bob og Jens mere. Jens, han er i hvert fald, altså hans kage, de er virkelig... Han tror, han kan finde ud af at lave kage, det kan han bare virkelig. Han er virkelig dårlig til at lave. Ja, altså, den bliver altså virkelig... Jeg smagte den engang. Jeg sagde, han siger... Smagte du den også, på grund af, at den var virkelig varm? Ja, den er virkelig Altså, varm. man brændte sin tunge fuldstændig. Jeg mistede faktisk halvdelen af min tunge på grund af det. Men prøv at se, hvad der sker. Prøv at se igen. Det er sikkert Jens. Ah! Sikkert Jens. Eller Bo. Ja. Nej, Bob. Ja, Bob. Nej, Bob, han er ikke kommet endnu. Det her. Det er Jenses. Det er Jens mine. Ja, Hvad fanden laver vi her? jeg vil se Bob. Bob, han gemmer sig selv. Bob! Så, Det er simpelthen ikke kan finde Bob. bare løb, Mads. Løb. Bob, han er også virkelig dårlig til. Ikke Bob. Ui, der er noget her. Hvad er det? Bare hele tiden hop. Bob, han er også virkelig dårlig til Ja, at det lave. er sikkert Bob, der har bygget, lavet sådan en kæmpe pup her. Sådan, så vi kan komme på. Bob, han er virkelig god til at lave kage. Ja, Bob, han kan godt finde ud af at lave kage, men bygge, det kan han sgu ikke. Fordi Nej, han er fandme lort. hvis der ikke var sådan en usynlig væg, så kunne man bare gå igennem her. Bygge, det kan han sgu ikke. Og hømme. Han tror seriøst også, han er den sejeste i hele verden. Ja. En bobskage, der er ikke så meget galt ved den. Ej, prøv at se. Find someone Jens to... tror, han kan finde ud af Julian, jeg har fundet en pickaxe. Har du? Ja, en pickaxe. Jeg har taget den. Jeg har en pickaxe. Pickaxe. Nej, jeg har ikke mit svær med. Det er en iron pickaxe. Se, nu nakker vi dit stedbo. Eller Bob hedder det. Det er fordi, der er også nemlig en, der hedder Bo. Men Bo, han er virkelig the king. Wow. Jeg skal sidde i min. Ja, vi skal sidde sammen, jo. Vi skal sidde sammen. Ja. Bare bliv ved med at hoppe. Ja. Jens har godt nok gjort meget ud af den vin her. Hold da op. Jeg har kun set lige indgang. Jeg har ikke set det her. Ah! Hvad sker der? Nej, kører jeg forrest? Nå, ham der kører heldigvis forrest. Jeg kører heldigvis ikke forrest. Nej, jeg vil ikke køre forrest. Du kører heller ikke forrest. På min så kører du. Nej, jeg overhælder dig. På min. Jeg kører ikke engang lige nu. Nu kører jeg. Juni er forrest. Julen er forrest. Ja, julen. Nej, jeg skal ikke overhælde julen. Oj, vi er færdige. What? Jeg vil ud. Det er Altså, det der som... Se, Bob han kan finde ud af at bygge. Nej, Bob han kan ikke finde ud af at bygge. Og Bob han har lavet den her, så det er aldrig sikkert. Det er heller ikke så kønt. Og det er virkelig grimt. Men når jeg sidder alene med min guitar. Prøv at lægge den der. Mads, vi skal spille, kom. Nej, Mads, jeg tror Bob er her nu. Bob, nej, Mads, vi kan gå, Mads. Ej, der er nogen, der spiller på guitar. Ej, Jørgen! Bob. Oh shit.
Nej, det er Carla, der er god til at spille guitar, jo. Men Carla, hun er også... Oh no! It's Dør looking sikkert at... nu. Nu dør vi sikkert. Ja, det var bare lige noget hemmeligt. Det var lige noget om vores substation. Ja. Som ikke noget. Nej, Julian, det presser sammen! Jamen, det er jo fordi, det er Bob, der har bygget det. Ja, han har fucking Det er noget. jo sammen. Og hvorfor har han sat lava i bunden, altså? Ja, men altså, han vil bare... Så han prøver... Han tror, han er det fejl. Nej, vi skal lande op i. Okay, jeg er en oppe-mester. Jeg er den bedste. Alle andre er jo helt til hest. Jeg er en oppe-mester. Jeg er den bedste. Alle andre er jo helt til hest. Nej, Jul. For helvede. Hvor fanden er du, Mads? Nå. Nej, Mads er måske død. Det finder vi ud af. Nej, vent. Bob har 100p taget, Mads. Nej, for helvede. Vi er også kun 3 nu. Nej, Mads. Hvor fanden er Mads? Det er 100p, Bob. Bob, fed svin, altså. For helvede. Nå, jamen, Mads er sikkert væk, så Bob har sikkert taget ham, og så dræbt ham eller et eller andet, eller så faldt han ned i lavaen, det ved jeg simpelthen ikke. Men, nå, nu kan vi løbe. Hvad fanden? Vi mister liv. Nå, det regner. Oh, shit. Rainstorm. Ind i telt. Sådan. Hold da op, der er meget masker og klippe. En coin. Hvad skal vi nu? Når vi skal finde. Sådan, bare gå hen. Hvad? Hvem sagde noget? Shit. 100p master, siger jeg det. Bob, hvor er du? Du har sikkert taget Mads. Nej, hvor er Bob faktisk? Hvis der er en, der begynder at spille på guitar, så er det 100p Mads, hvis der er en, der gør det. Oh shit. Nej, Bob har 100p taget Mads guitar. Og det er nok lidt synd på Mads. Nå. Ad. Kan man lave parkour? Hvad er det her? Jeg kan lige drikke noget sodavand her. Det er dejligt. Sodavand. Spiser lidt nudler. Hvor fanden er... Hvor fanden er Sara? Hvor er Sara? Hey. Jeg ved, hvor Sara er. Yep. You're right. Vent. Det er Mads. Jeg kommer, gutter, jeg kommer. Godt os, boy. Helt lykke. Men jeg vil også være her. Er der en fælde? Jeg skal tage en axe. Jeg har en axe nu. Det er Mads, der er her. Det er 100p Mads. Det er Mads der. Og det er træerne, vi skal slå, eller?
til mester. Jeg ved bare ikke hvor. Det er kun ham der. Nå, så gjorde vi det. Det er kun Mads, der spiller guitar. Good job, guys. Hvorfor er det ligesom, campfire is completed? The campfire is completed. Finally, something warm. Shit. Okay. Vi får liv. Vi får liv af værre. Ja, jeg ved bare ikke, hvor Mads er til. Han er ved Bob. Shit. Godt. Så tak fordi I så med i den her video på Dragerne-kanalen. Skriv på i kommentaren, hvis der kommer det på, hvor tror I Mads blev af. Altså, jeg ved det ikke, men jeg døde altså til sidst. Jeg ved ikke, hvordan der skete et eller andet, hvor alle døde. Men skriv i kommentaren, hvis I ved, hvor Mads er. Men hvad? Mads? Julian? Mads? Julian? Mads? Mads? Julian? Mads?